It's Ender Gaming here, and welcome to another YouTube video. Today we are playing it in Danish, so I hope you all understand. So try this video. Okay. Goddag YouTube, og i dag så vil... What? Yeah, I said, hey, yeah, jeg går ud af en rutsjebane. Det er, hvad man kalder swag. Hvad sker der lige på de her skoler? Så har vi lavet de her sko. Sådan der, nu har jeg sagt. Albert. Ja. Jeg kommer til at ødelægge det her glas. Er det her bank? Nå, derovre. Hvad er det her? Jeg er ikke bange. Det er mit fucking præsidenthus. Det er mit fucking præsidenthus. Nej. Hvis der er nogen, der er inde i det hvide i det her hus, så dør de. Nå, men Edvard, jeg kommer til at ødelægge noget derovre. Bum, så kom der orange farve ud. Seriøst. Nej, jeg låste ind! Fuck my cock. Så. Jeg så det meget godt, det. Fuck! Fuck, lad mig kaste gift potions. Lad det være! Hallo, I skal ikke bare dræbe ham for sjov. Hey, Rasmussen! What the fuck? I don't have... Jeg har ikke lov til at bruge game mode lige nu. Jamen, jeg var jo OP. Jeg er OP. Fuck, jeg er ved at dø, Albert. Albert, lad mig lige game mode lidt igen. Eller hvis du har gjort mig DOP'et, ikke? Så skal du lige stoppe. Okay. Hvad hedder det, den før? Ja. Hvorfor kan jeg ikke game mode? Nej, lad nu bare være dræbe ham, Malte! Jeg kaster hoppe potions. Skråstrøg, jo... SULD... Ja, det er det. Så skal der... Men hvis du lige gider at blive stående der, så skal jeg nok hjælpe dig. Har du OP'et mig stadigvæk? Du skal ikke det ophævet. Hey, jeg skal lige blive OP'et igen. Hvad fuck laver du? Jeg giver potion på mig. Hvorfor? Jeg er stadig forgiftet. Ja, du skal ikke stå inde i bankboksen, William. For satan, Albert. Du skal ikke stå inde i bankboksen. Drenge, I skal altså lige... What the fuck? Timed out. Albert, jeg kan godt tage liv potions nu. Albert, kast lige nogle liv potions. Vent lidt. Sådan der. Ja. Okay, det gør jeg. Jeg har gjort det. Hvem er det, som hele tiden lagger herude? Fordi jeg skulle hjælpe med at dræbe Malte, vil du lige OP mig igen? Hvad? Jeg har brug for at blive OP'et lige nu. Ja. Okay. Albert, kan vi få noget mad? Hvad? Nej, I skal gå ind under den, der hedder MACD. Der er en, der hedder MACD. Der skal I gå ind og købe jeres mad. MACD, hvorfor den? Der er så et kæmpe MACD. Nå, MCD. Ja. Det ligner overhovedet ikke Jeg vil lige McDonald's. OP igen. Du, Albert. Hvor er MACD hen? Og derovre. Det er mig, der har gjort det, Allan, jeg har gjort dig i game mode. Hey, du må ikke være derinde. Og stop! Okay. Slap ud! Jamen, der skal ikke! Nej, der skal ikke! Stop! Fuck, du er. Hvor er det vildt. Jeg connecter lige disconnect. Det er mig, der har gjort det, Allan. Jeg flyver. Ja, det skulle jeg også lige til skrive der også. Gider I lige stoppe med alt det her med, så gør mig til OP? Ja, det er en livestream for filen der. Gider I lige? Hvor mange er det lige?
stopper bare med at tale lige nu. Altså, det er mega noget af det her. Hvorfor skal man overhovedet købe grund for lykke? Det skal man heller ikke. Ikke mere. Godt. Så kan jeg endelig få mit fucking hus. Creeper! Albert. Sådan der. Så skal man alle være stille. Ja. Mæk det, Creeper! Hej Rasmus. Hey. Hvad hedder det? Justin livestreamer også. Ja. Dags. Fik jeg sagt. Dags YouTube. Ja. Koster det, hvor vi løber. Vær stille. I skal jo lige regne med, at YouTube... Okay, så mæk det lige meget. Række lige nu, så kan jeg Så der er ingenting. så kan jeg ikke komme ud af min bank, på grund af, at jeg ikke har det fra. Nej! Ligesom du har Jeg har mistet lige en dinosaur og det der. Hallo, det var dem, der begyndte. Men Albert, ved du hvad, vent, Stop! Hvis jeg dør en gang til, så gider jeg ikke være på serveren mere. Det var jer, der begyndte. Albert, stop nu bare. Okay. Den hedder råbevideoen. Den hedder råbevideoen. Jeg har lige mistet alle mine penge. Tusind tak. Hallo, det var dig, der var inde og stjæle. Hold din kæft, Albert, okay? Jeg sagde, at jeg gerne ville være 20. Ja, så du skal råbe op med det. Råbe op. Albert, jeg sagde jo, at det gerne være 20. Jamen, så fremover lær lige, at man ikke råber. I skal bare gøre det stille og roligt. I skal ikke råbe. Okay. Ellers så ender I i fængsel. Og jeg har lige opdaget, at... Det er så fantastisk. Okay, hvem har brugt ud af fængslet på den måde? Altså, det er Allan. Allan, jeg hader dig. Nej, drenge, I skal lige komme i okay version igen, og jeg kan ikke komme ud af min bank. Hvornår skal du ikke? Hvorfor er du ikke bare OP hele tiden? Sådan der, nu er du ude. Jeg kommer lige i game mode. Det er fordi, jeg vandt 2P. Jeg gør lige Ja, altså, jeg er game mode 3, så jeg kan bare flyve over alt. Ja, mig og hvad hedder det? Ja, det er kun mig og Malte, der ligesom er i game mode noget. Altså, udover ikke, at nogen af jer er i game mode. Altså, jeg er game mode 3. Shit, jeg faldt fra taget. Hvad kan hjælpe mig at opbygge fængslet og sådan noget? Du er i survival, ikke også? Jo. Hvem var han der? Allan Craft et eller andet. Allan Highcraft. Det er, hvad hedder han? Justins lillebror. Okay. Jo, du kan lige pludselig ikke åbne døre. Hey, er der nogen, der er politimand? Hey, jo, Ja, jeg kan ikke Er der nogen, der har taget jobbet som politimand? Det vil jeg faktisk gerne. Okay, så går jeg ind og så skift til job. Ja, mig Så har der er en politistation herovre, hvor P'et står. Ja, Skal jeg ikke have noget svært eller det sådan er min noget? politistation. Hvad fanden foregår der? Nej, det er ikke din politistation. Det er politimandens politistation. Jamen, hvem er politimand? Albert? Ja, 2 sekunder. Albert, kan jeg så ikke få et diamond-sværd eller sådan noget? Skrige, Allan. Han kan godt høre dig, selvom du taler. Albert, prøv at gøre dig i game mode 3. Det er mega syret, når du flyver. Her. Du får det her til at forsvare dig med, for du er faktisk politimand. Og nu skal jeg fortælle Og Albert, jeg er jo 20, så jeg må gerne stjæle. Jo, Ja. Albert, jeg kan ikke engang tage Allan, noget fra min hvad skal du have på politistationen? Albert? Det her, herinde, det er fængslet. Det er fængslet, det her. Albert? Det er ikke en særlig god. Så jeg havde faktisk et jernsværd til at starte med, jeg må bare ikke få det tilbage. Jeg lukker ned nu. Lukker du for serveren? Nej, det er desværre nødt til, ja. Hvorfor? Der er så meget Hvorfor skal du lukke ned? Fordi at jeg skal hjem hos nogen. Skal du? Ja. Nu har du lukket serveren, please. Du ikke bare... Jamen, jeg er nødt til at have min computer til. Ja. Du kan bare disconnect for serveren, så bare lad os spille på den. Er der ikke nogen, der har noget mad, jeg kan få? Du har et hus af det her, ikke?
På McD. Der er en kæmpe McD herovre. Okay. Okay, jeg betjener bare McD'en indtil videre. Det er adresserne af. Så politimanden. Du ved godt, jeg er politimand og sådan, ikke? For jeg så ikke... Jeg siger bare lige farvel. Ja. Hvor meget koster... Hvor meget koster kogt fårkød? Det kan du se. Wow. Nej, der er se. Fårkød, det koster 8 golden items. 1000 gram fårkød. Hvor meget 1000 gram? 25. Skal fikse det, som er blevet ødelagt. Ja, tak. Det er ikke ret dyrt. 25 stykker fårkød. Skal du have det eller ej? Vi har også cheeseburgers. Og hvad koster en cheeseburger? 25 cheeseburgers koster 1000 kroner. 25 en stak cheeseburgers koster 1000 kroner. Altså for helvede, så tager vi diamond. Det er 100 kroner. En diamond er 100 kroner. Altså for helvede, så de bare der kræfter med de der fucking... de der forkød, ikke? Men ikke. De var der for helvede, jeg har ikke helt plan. Okay, skulle du have det der forkød? Ja, for helvede. Skal det være kogt eller råt? Det skal sgu være et kogt for helvede. Så rød mig for helvede der. Hvad sker Ja, der vi skal her? ikke spise råt mad for helvede. Hvad sker der her? Uro? Nå, der. Eller det er mig først. Ja, tak for helvede. Ja, tak. For helvede. Og for helvede. Ingen uro i McDonald's. Er de okay? McDonald's, mand. Det er selvfølgelig for helvede. Hvad fanden regner du mig for? Jeg slår ikke dig ihjel. Så er det. Så fik de mig det, så Jeg vil hjælpe dig lidt mere. Jeg var ligesom indbrud i McDonald's. Ja, jeg slår mig ihjel. Alle, hold din kæft. Hey, du så indbruddet. Politimanden arresterer ham. Nej, for helvede, jeg skal væk herfra. Politimanden, du så indbruddet. Arresterer ham. Min computer lagger så meget, fordi jeg ikke lige er OP i øjeblikket. Jeg kan ikke komme efter ham, fordi jeg ikke kan bruge ham. Jeg ved, der er indbrud i banken. Der er indbrud i banken. Er der indbrud i banken? Der er indbrud i banken. Hey! Gider I lige stoppe? Gider I lige stoppe, drenge? Okay. Lyt lige her. Jeg banker min knytnæve i min tv for hende. Nå, Nella, jeg vil gerne blive gjort til OP, så jeg kan fikse alle de her skide huller og gøre godt og nyt her på... Og hvorfor skal jeg dø? Jeg gerne skulle have ting tilbage. Det har jeg prøvet at give dig, men jeg dør hele tiden. Det er fordi, jeg bankbestyrer, motherfucker. Jeg prøver sgu at give dig ting tilbage. Og mange tak. Skaff din egen ting. Jeg kan ikke gøre for det, hvis du dør. Der, hvis de ikke har... Der ligger en hel ting herovre. Så må du hævne dem. Fuck er mine 5 diamonds. Nej, jeg gjorde. Jeg dræbte ham der med... Nico, er det dig, der... Det her bare sådan, jeg kigger bare sådan. Hallo, Nico, er det dig, der mangler 5 diamonds? Ja, har du 5 diamonds og 23 forkød. William PK3. Du var bare lige ude. Du har en mega dårlig pop. Ja, bare waster, men okay. Jeg havde 64 og 23 diamonds, og så havde jeg 20. Shut up! Hvad sker der? Shut up! Udgift. Vi kan. Åh, fuck! Lad være med at skyde! Lad være med at skyde! Han har ikke gjort noget! Hallo, jeg vil godt have mine ting tilbage. Vi skyder kun på dem, der har gjort noget. Okay. Hallo, jeg har ikke gjort noget. Skaff dine ting. Det dårlige er, jeg ved faktisk godt, hvor din... Jeg ved godt, hvor... Jeg havde alle de der dig. Jeg ved godt, hvor din halvanden stack diamonds var. Nej, mand! Jeg ved godt, hvor de var, men det var på grund af, at jeg Så er der nogle gange, man laver indbrud i, hvad nu hedder man, det ikke? Og så kommer der en type ind og springer over i luften. Stop nu. Nej. What? Hvad sker der? I står... Hallo, I står og klager om alt muligt.
Rolig. Det må jeg Hvem har selv. min politirustning? Hallo, det havde William. William havde din politirustning. Jeg har jo ikke noget. Jo, du har. Du rendte rundt med læderrustning. Jamen, så smidt jeg den igen. Jeg ramte rundt med den i 2 sekunder, og så smidt jeg den tilbage i en hel masse bunke, hvor der var diamond og alt muligt. Jamen, Det kan vi ikke gå for. ja, det var den på 2, jeg så den på 2, men jeg kan ikke huske den. Hvorfor stoler ikke på mig? Jeg har ikke gjort en skid. Ja, det siger jeg også. Nej, det var ikke ham. Det var Jeg er politimand, for fuck's sake. Undskyld. Undskyld. Det var mig, der havde en røde banke. Okay. Hallo, bare lige så du ved det. Der ligger altså over... Der ligger over... Lad os bare sige 500 millioner i en bankboks. Jeg ved ikke, om jeg svarer dig med. Don't fucking hit them, ancient pig! Jeg er død, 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 jeg er død. Shit. Det er bare... Er der nogen, der vil betale for en enderpearl? Et sekund, så skal du lige vente, fordi jeg... Du må ikke være i banken. Albert, kan jeg få penge på en enderpearl? Nej, så skal du lave din egen butik. Hallo, drenge. Jeg vil godt have alle mine penge. Ja, du har ikke nogen. Du har aldrig sat nogen penge ind i banken. Du har aldrig sat nogen penge ind i banken. Hallo, det er snyd. Jeg havde alle mine gode ting på mig. Hey, jo, Jamen, det er synd for dig. Dreng, det er mig, der arbejder her i banken. Ved I? Nej, men lige nu har jeg arbejdet. Jeg har bare lige. Det er mit fritidsjob. Ja, det... Og hvem har mit 11 stykker? Nej, ingen filtrerer bankboksen. Ingen filtrerer bankboksen. Næste gang får du altså en snap, den her. Nu sætter jeg en, et skilt med Allan. I ved godt, jeg er ikke fængsel. Jeg er i fængsel på grund af, at jeg er blevet taget på første gang. Jeg blev taget på første gang, fordi jeg var i gang med at røve McD. Så kom der creeper og... Ja. Ja, bank her, John. Hvem har mit træ? Jeg skal bare lige fortælle om noget. Kom derud for helvede. Okay, jeg har lavet nogle, hvor der står... Nu må jeg... Okay, Nico, vil du sætte nogle penge ind i banken? Kan du godt sætte alle de penge, jeg havde i min bank? Nej, fordi du har ikke sat nogen penge ind. Vi skal komme herind, og så skal... Albert, kan du ikke spawne nu? Den vil putte penge i Albert? kasse 1. Albert, kan du ikke spawne noget træ til mig? Stop. Jeg har mistet mit træ. Drenge, kasse Det var 2. sygt. Hey, Nikolaj, du står ikke ved en kasse. Du står ved indgangen til kalenderen. Du står her. Okay, hvad vil du gøre, Nikolaj? Ja, Albert, det er til jeg vil Nikolaj. bare spørge... Det er til Nikolaj. Allan, hvis du har det, så går du væk. Tak. Jeg har det. Er der nogen, der vil sætte noget ind på banken? Ja, jeg kommer nu. Jeg vil gerne sætte noget på banken. Okay. Jeg sætter ikke noget ind på banken. Den kan blive Hvad laver røde. Ølkøj? Nej, fuck, jeg tabte mit jernsværd. Hallo, drenge. Er det her ikke en bankrøveri? Albert, jeg vil gerne sætte noget ind i banken. Ja. Ja, hvor vi gerne vil sætte... Nej, det kan du ikke sætte ind i banken. Du skal have penge. Du skal have penge, William. Stop nu. Jeg er pludselig fuld, ikke? Hvorfor starter der? Hvad fanden? Den næste, der laver fis med banken, slår jeg ihjel. Ligesom jeg gjorde med William. Hvem? Er der nogen, der vil sætte noget ind i banken nu? Jeg skal nok lade være med at lave prut på banken. Hallo, drenge. Jeg synes, det Det kan jeg ikke gøre for. alle mine penge. Du kan da bare lade være med at have dine penge på dig. Albert? Ja. Hvad fanden? Hej, hej. Nikolaj, jeg tror, jeg har noget af dit forkød, da du døde. Give me a fuck shit. Der skal jeg jo, og så havde jeg Ja. alle mine penge. Men det, Allan, du flytter dig. Du må ikke... Klar til turnering. Eller jeg kan se alting herfra. Allan går til bankboksen. Oliver Box.
Gå derover til den anden bankboks, der hvor din storebror står. Nikolaj, du bliver her, sådan, så du kan få dit forkøb. Hvad vil du gøre, Allan Heinkvær? Det kan du også. Du har aldrig sat pengene ind, derfor kan du aldrig få pengene igen. Hey! Hør du ham ikke? Sådan der. Er der nogen, der vil sætte noget ind, fordi ellers så går jeg nu? Ja, eller nej. Det er fordi, du er færdig. Så tag dog og salg noget. Så tag dog og skaf noget, et eller andet, hug noget træ eller et eller andet, så salg. Her, okay. Ja. Gå bare ud Jeg af har ikke fået... Jeg har ikke Værsgo. fået banken. Penge skal gå ud af Kan du prøve lige at sige, hvor mange døde og få mange penge? Sådan der. Nu får du heller ikke mere. Og her. Kan jeg sætte et par gange? Albert, jeg tænker om jeg... Ja, det skal jeg nok gøre. Det skal du snakke med mig om. Hey, jeg Jeg har vil have nogle penge. Ja. Nu må du sætte noget ind. Opstillelse. Jeg vil gerne have nogle penge. Jeg har sættet 9 stykker. Nu må du sætte noget ind i banken. Jeg vil gerne have nogle penge. Okay, jeg går ned og tjekker, hvad du har. Du har her. Hvis der er nogen, der kommer ind ad den her dør, så dræber jeg. Du har præcis. Du har... William, jeg skal lige lave en kiste til dig. Men du har... Indtil videre har du præcis 0 penge. What, man? Albert, hørte du ham ikke? Hvem skal der have bank? Du har hermed ingen penge. Jeg troede, vi var venner. Albert, TP mig lige. Hvorfor? Fordi jeg Jeg gå. tror, til. Dreng, jeg har lavet jeres egen kasser, jeres egne bankbokse. Det er ikke lige bokse, men det er test. Jo, hvad vil du? Albert? Ja. Jeg mangler Det har været rigtig vildt. Jeg mangler jo min rustning. Hey, giv mig mine penge. Kasse nummer 1 er klar. Jeg spiller med 2. Giv mig mine penge tilbage, der. Hey, hvad vil du her? Du slår Nej, mig til du mig. har fået til mig. Han dræbte mig og stjal mine penge. Han tog alt mit stykke iron. Er det Hallo Justin, hvad hedder du på internet? Hvad hedder du på YouTube? Nå, Til mig. jeg spiller en bil, og så er mit første som rigtig. Og fuck. Okay, må jeg bede om ro? I skal være stille. Hvem er det, der har droppet det her jern? Det var fordi jeg dræbte ham, fordi han slog en politimand. Okay. Det der. Jeg skulle ikke tage dit iron. Sådan der. Nu kan de der skeletter sådan noget ikke komme ind. Okay, hør her. Stop, Right her. Fint. stop og stop. Hvad er med at tale? Stop. Så har du fået noget mit. Vi skal finde ud af det her på en Hallo Justin, hvad hedder din YouTube? Stop du med at dræbe mig. Jeg har lige givet ham gratis iron. Er Okay, det forbudt? er der nogen, der vil sætte noget? Justin, hvad hedder din YouTube? Er der nogen, der vil sætte noget ind på banken? Nej, men Albert, jeg mangler altså min rustning. Fuck dig. Jeg har ikke gjort en fucking skid. Stop. Sådan der. Ja, det kan jeg også godt vide. Jeg gav ham bare gratis iron, og det er lige pludselig blevet forbudt. Nej, jeg tænkte også lige, hvad laver du, Justin? Så nu ligger der masser af jern og iron og diamond. Der ligger altså masser af ting og guld og sådan noget herinde. Bare lige så det ved det, så ligger der masser af guld og ting og hvad hedder det, XP og buer og diamond og TNT og alt sådan noget herinde. Så hvem kommer først til at snupper det? Det var Nikolaj. Nikolaj, din tyv. Giv mig! Vil du sætte noget ind? Jeg skal også have mine ting tilbage. Man skal også bruge den her. Det må I tale med Nikolaj om. Det er ikke mit. Nikolaj, vent lige. Vent lige, alle bliver stående, hvor de er. Hvis der er nogen, der rører sig, så dør de. Jeg laver et drop. Der er spawn drop. Spawn drop, fanden det. Der er spawn drop heroppe. Okay. Jeg TP'er lige alle sammen op. Skråstreg, TP, Allan, hej, hov. Hvem levede? Nej, William? Han levede. Nå. Så TP, Jørgen.
Så, jeg skrev RP, TP, og så siger vi A, og så siger vi dam, Alan Highcraft, og så ALB 425, sådan der. Du bliver stående der. Også mig. Jeg er i gang. Det går ikke hurtigt nok. Okay, vent lige. Tilbage med våben. Hallo, drenge, må jeg ikke få mine ting tilbage? Vent lige. Okay guys, this was all for this video. Make sure to subscribe